Kom under. Omkring 27 nu. Det var tilfreds. Var det noget tilfreds? Ja, det var fint før. Jeg tror det er første gang, det lykkedes for mega på stedet til mig. Ja, det var fint. Det fejrer gå meget hurtigt ud. Og der var meget hårdt for os. Ja, det er sådan nogle der. Det er nummer 2 eller 3. Nummer 3. Og der var en midt. Ja, det tror jeg. Nej, jeg tror, han lavede negativt skridt i cirka et halvt minut. Det er sådan lidt meget godt. Ja, så er hovedret. Så bliver du hurtigt her. Godt gemme. Pause til sidst. Er vi djælet inden for det? Hæ? Er vi djælet inden? Nej. Den vil lige følge sådan noget rejse. Hvor er det? Så kan jeg ja, ja. Det er en anden vej straks. Ja, det gør det. Ja, lige må du. Du har godt lide. Det gør man det lige til at prøve. Det var fandme godt. Øj. Jeg synes sgu ikke lige. Det var ikke nærmest at trække mig 6 kilometer. Jeg kunne også lige hjælpe dig lidt. Men du skulle fandme ikke have lov at komme til sidst. Det var skide godt. Det var virkelig... Det var god hjælp. Ja, men det er jo sådan, at forældre sammen med at gå ned i tempo. Ja, så løber man bare det og... Jeg synes godt løbe. Tag lidt med hovedet, hva'? Det gør ikke godt, det er det. Det gør. Men du har en foran dig. Kæft, det var godt. Ej, det er rigtig sådan. Jeg ser jo, det er det, der gør det sjovt, ikke? Ja. Kæft, det er sjovt. Ej, det er jo også en hurtig rus. Ja, den er flad. Der var ikke noget, som var rigtigt. Det var mest. Det går ned hele tiden. Ja, det føles også sådan der. Det føles mange gange ned, godt. Det synes jeg, det godt. Det er ret fælles, hvordan det går ud. De stigninger, hvor der er de lange, og de stiger så bare lidt. Og fordi sådan løber nedad, får vi faktisk meget ud af. Ja, så løber det lige bare. Ej, det var sgu godt i dag. Det er bare så sjældent, at vi finder en, der lige løber sammen. Ja, hvor vi løber lige omkring. Lige omkring. Men du kan se, at den ligger. Også så har man løbet kun lige efter. Og jeg har så landet lige mellem de 20, 15-20 hurtigste. Og så med 50 meter ned til næste. Og så ligger den nemlig alene. Og det er næsten ikke til at komme op. Nej, der er for langt til at komme op, og du presser ikke dig selv nok. Det er nok. Ej, det er fantastisk. Ej, det er den ene lige. Det var fantastisk. Og man ligger fra hinanden. Hej. Ja. Jo, men sådan bare. Okay. Godt, Marie. Jeg kunne godt mærke det. Jeg kunne bare mærke, det kom. Så det. Kom, Marie. Får vi ryg.
hedder min går røv. Ja, det siger jeg. Ej, det er ikke slemt. Jeg kunne lige to bare ud. Det er ikke forfødder. Ja, men man kører bare på den ud. Det rykker fuldstændig ind. Du løber snart fra en gammel, du, Maria. Har I godt Næste gang. Det gør du. Ja, fuldstændig. Jo, men du gør. Hvor Søren dernede? Det går godt. Jeg synes ikke, at ringe. Jeg har sådan om min løn. Hvordan er det? Kom så, Søren. Og så kommer man høre det lige så. Hold da kæft. Hvordan, Johnny? Du løb lidt. Jeg er ikke gået endnu. Hej hen. Det er jo godt. Nej, det Var det hårdt? Ja. Er du sød nu? Nej. Hvor hurtigt ned? Det er det også. Nej, det er ikke så. Jo, fordi der var det ikke. Det er rigtigt. 16 kilometer. Det er hurtigt. Det var jeg godt. Det er den over. Det er godt. Det er lige det, jeg hej. Det gik det godt. Du tager lige den sidste runde. Hvordan nu? Kom, Peter! Det kan være for at vise det over. Ja, det er. Er det min pappa? Nej. Er det min? Har jeg åbnet? Vi løber lige tak. Det er spændende. Nu er jeg så han ikke. Der kommer her. Han kunne bare lige sige det. Det er godt.
Lige ude, hvor Charlotte sagde, godt gået, Line. Selvom du kom løbende. Sagde du noget til mig? Det hørte jeg ikke. Jeg hørte kun hende der fra Netby. Nå, så var det fra Netby, der sagde nu. Ja. Det var en, der sagde, godt gået. Hva? Det er fordi, du går fjord, så du kan man ikke. Nej. Men det var med skalkeskjul. Ja. Så er jo rekorden, Stephen. 5 minutter hurtigt. 5 kilometer. Jeg har samme tid. Så jeg er meget på det. Nej, jeg skal ikke slippe. Det er det, du gør med sådan lidt. Nej. Hold løb igen. Hun tager lidt efter mig. Ja. Er det noget? Eller hvad? Det er 105 meter med mig. Det tror jeg sgu. Jeg må det hele. Så er ikke præcis nok. Ja. Den tager det bare en 3 gange. Ja, det er det. Hej. Hej, det var da hårdt i dag. Sådan, ja. Sådan. Det kom sent afsted. Ja, vi nåede simpelthen bare ikke med. Jeg troede, der var flere hold. Det troede jeg også, var der ikke det i dag? Nej, så vi troede jo det, og så kom vi afsted til allersidst. Med de sidste. Så vi skulle over. Kom så på, Lena! Nej, det tager jeg sidste. Det gør vi. Så lige toppen af konterne over. Starten er over. Selvom det går ned, så kommer du om. Ja, men der var lidt til at gøre. Næste gang. Jeg stiller mig op og er det for hurtigt nu? Nej, det er rigtigt. Det gør vi nogle gange. Undskyld. Kan jeg da? Undskyld. Det var godt. Jo, det gik. Det gik. Men Anne og jeg, vi kom til at starte alle sidst. Vi over sidst. Vi var simpelthen meget trætte. Det kan man ikke. Nej. Så hun kan gå ind og lade dig. Nu vil jeg komme ikke rundt eller Det er bare med. Så starter vi godt nok lidt for hurtigt ude, men hellere det, og så kommer
Jeg troede, det blev flere etapper. Vi går en træk i dag. Klarer de også godt. Sådan. Det går ondt. Mit baglov. Så må se at få loppen på. Ved du hvad jeg gør? Vi går ud til den der livsstilsmesse ude i OCC. Der var der en eller anden hunde, man ser nu. De har sådan 2 creme, som gelerer. Den ene er klar, og den anden er hvid. Den ene kan du bruge til at massere med, som gelerer. Og så blander de 2 og smører det på. Det tror jeg på mit baglov. Men jeg ved det, så får jeg en tur, så er et lårblind eller et eller andet på, og så går jeg i sengen med det. Så har det godt næste dag. Så kan jeg løbe igen. Det kommer an på, hvordan det ser ud derinde. Hvis det er en delvis overvinding, det tror jeg faktisk, jeg har. Så jeg skal ikke løbe. Jeg skal løbe og gå, og jeg gider det ikke. Jeg vil bare gerne løbe. Jeg er nødt til at sætte faren i løbe. Kom så, Susanne. Kom nu, stort. Jeg gik efter at løbe 34. Det tror jeg løb nogenlunde. Det var en måde. Jeg har sidst i halvdelen på vejen. Okay, jeg kunne ikke finde ud af det. Jeg kørte det. Ja? Så ikke nok. Der er ikke noget sted med sig til at huske selv at stoppe med noget. Ja. Jeg tænkte ikke engang over det første gang. Der stod den på 22. Eller andet. Og der kunne jeg se dig. 22? Ja, men det er ret længere ned i feltet. 22 sekunder. Det gik jo ikke komme over på det starten. Så det er jo net. Så kan jeg hente, at han har fået flere gange med at gå. Det er nok godt op. Det er bedre, når de starter og siger hold. Så får man ikke de der popper der på samme måde. Så gør man lidt balance. Det gør det så ikke til at gå. Det sidder åbenbart meget for, men han ikke trækker hver ovenvej. Kan vi andre heller ikke? 400 meter, men det er i hvert fald ikke. Så det er der klart helt ud. Han kom udenom mig, og så gav han bare gas. Det så fandme godt ud. Der var også en sekund, der var inde. Ja, ja. Jeg var nede af. Ja, han kom ind i skyen. Det er på 100 meter. Hej. Hej. Hallo. Nå, undskyld, det så slet ikke. Du må have sat dig på hook, havde det blevet godt fedt. Ja. Det var sødt.
Okay. Ja, nemlig. Og nu ligner Karin med at varme op. Hvem har I derude? Karin og Lena, Flemming er ikke kommet ind. Flemming er ikke kommet ind endnu. Og det er derhen. Karin og Lena er på vej ned ad bakken der for at varme op. Vi træner lige. Ja. Så har vi Claus, han er jo kommet ind. Hvad kommer han? Ja, kommer nu. Ja. Kommer Flemming. Vi snakker lige med en. Vi snakker om, at det har været hernede. Ja, det har det. Ja. Kom så, Flemming! Hey! Godt løbet. Det er det bedste i dag. Er du varm? Er du klar for? Ja, det er godt. Jeg skal nok. Det er det. Her er du været med nu, jo. Ja. Nå, jeg skal hen og have min trøje. Ja, du skal også være på kort. Nej, jeg har ikke. Ja, jeg er syg nu. Nej, jeg er dårlig nok. Nej, men efter fanden rundt, der tog Karin med lidt. Det var helt perfekt. Faktisk rigtig varmt anden. Det var så tæt på. Jeg tager en omgang. Tæt på. Det er faktisk ikke. Det er lige nogle enkelte steder, men det er kun lige noget præster, måske er det. Det var bare dårligt ind gennem noget præst. Nej, det er ikke flere rut, men der er ikke nogen steder, der er det venstre, du har. Ja, det er sådan noget, det gælder så ude af. Ja, det er fantastisk. Det der. Vi skal stoppe her torsdag aften fredag. Der har jeg gået på spise siden. Ja, det gør der sgu. Det er frisk igen. Det er ikke... Hvornår starter I? Den sidste kunde. Nå, hvad er den? Jeg har sagt, at det er Har 10 minutter til, eller? Ja, fordi vi har sagt, at noget er forældre. Ja, nu skal være bundstrøm. Ah, det er ikke den sidste. Jeg skal høje hjem. Jeg tror, der er det til. Er det ikke det en anden? Nej, nu går du ikke over igen, vel? Nej. Nu har jeg jo taget de faser. Så sætter han bare på en eller anden... Jeg skal fandme først over den der streg der. Du når lige over til venstre der. Jeg lå lige over til den spiller for mig. Jeg når nok at nå de første 50 meter, så jeg. Jeg glemmer som en chip i det. Nå. Skal du tage sting efter mit uge, eller? Ja. Jeg har da faktisk på weekenden. Jeg håber bare, det er det stil. Det er nok den sige. Jeg vil hellere. Nej, det er jo DF. Jeg så den der serie færdig.
Altså ikke noget, man imponerer ikke kvinder, når vi skal have op bagefter. Det kan jeg lige sige. Der er ikke meget, der flytter nogen sted. Jeg vil sige, det der vinterbladning, det skulle vi vente med til klokken 2 eller noget. Ja. Jeg håber bare, I ser det. Ind til syd. Ind til syd. Nej, ja. Skal vi gå henover, eller? Ude. Jeg kan gå være med. Ja. Vi har fået helt en lokal efterskole med at kaste. Der var den 10 stykker af dem. Ja.